Projekt Fritidsjobbank, som den her indsats med INSP er en del af, er forankret i Unge Familiecentret, som er en del af Roskilde Kommunes indsats for at hjælpe de unge, som har det sværeste i livet. Baggrunden for at arbejde med fritidsjob for unge, som har svært ved at få adgang til arbejdsmarkedet, den er belyst i indtil flere rapporter, og senest kom Foreningen Nydanskere med en stor rapport, som viser, at der er en entydig sammenhæng mellem, hvor meget fritidsjob man har haft i alderen 13-17 og ens fremtidige tilknytning til arbejdsmarkedet og eller uddannelse. Den undersøgelse viser også, at der er en gruppe unge, som har brug for en ekstra indsats for at få adgang til arbejdsmarkedet, som ikke kan bruge deres forældres netværk, fordi deres forældres netværk ikke er særlig stort. Deres forældre har ikke den store tilknytning til arbejdsmarkedet, er måske kommet til landet i en sen alder og blevet givet en førtidspension, eller hvad det nu er. Så den her gruppe unge har brug for en ekstra indsats for at få adgang til arbejdsmarkedet. En af de måder, vi har valgt at gøre det i Projekt Fritidsjobbank, det er at lave et samarbejde med INSP. INSPs folkekøkken, hvor vi sender nogle unge ned, som hjælper til frivilligt. 5 folkekøkkener i streg. Vi har de her unge i folkekøkkenet, som kommer hver torsdag. Det er vores frivillige folkekøkken her på INSP, og det betyder, at de unge går ind i noget, der for vi voksne ikke er en rigtig arbejdsplads, men et frivilligt engagement. Men for de unge så er det en træning i at have et fritidsjob. Det er vores frivillige, der faktisk evaluerer de unge. Efter hvert folkekøkken, så bliver der taget en snak med dem, hvor der bliver sat fokus på, hvordan de har klaret sig på sådan nogle ganske almindelige områder i forhold til, hvordan man klarer sig på arbejdsmarkedet. Og det er sådan noget med, er man kommet til tiden? Hvor service-minded har man været? Har man været en god kollega? Er man god til at tage selvstændig initiativ? Og den slags ting. På baggrund af de snakke, så efter 5. gang får den unge en udtalelse fra INSP, og med den udtalelse i hånden har de unge en noget større chance for at komme ud og få et rigtigt arbejde efterfølgende. Grunden til, at jeg synes, at INSP er helt oplagt til at bruge til et projekt som det her, det er, at det er nogle forholdsvis uformelle rammer, hvor de unge selv kan være med til i virkeligheden at skabe rammerne, samtidig med, at det er et sted, hvor der er styr på tingene. Altså, man bliver mødt med nogle krav, og man bliver mødt med, at der er noget, man skal leve op til. Det tror jeg er en rigtig god oplevelse for de unge. Det er også det, der gør, at de kan bruge udtalelsen bagefter. Vi er jo ofte en prøvebane for nogen, der skal prøve nogle talenter af eller nogle nye kompetencer. Og det gør vi med indvandrerdamer. Nu gør vi det så også med de her unge, som vi gerne vil hjælpe videre. Potentialet, det er jo, at vi har et kæmpestort netværk, og det er jo til virksomheder osv. Og det er ikke kun at træne dem op, men det er faktisk også at gøre vores netværk tilgængeligt for de unge. Jeg har sådan søgt i lang tid efter job, og jeg har sendt nogle ansøgninger og sådan snakket lidt med nogen, men jeg har ikke kunnet få et job sådan. Også lidt fordi jeg ikke sådan har haft erfaring og ikke lige vidste, hvordan jeg måske skulle skrive ansøgningen. Jamen, jeg har jo altid været sådan en stille type, der ikke rigtig, man kan jo godt kalde det lidt social angst. Erfaringsmæssigt med dem, der har været igennem, der er tæt på halvdelen af dem, som har været et forløb heroppe, som med det samme er kommet ud i et job, selvom de før det måske har brugt det halve og hele år på ikke at komme i betragtning til jobs. Så jeg har jo også fået et job, så den har ligesom hjulpet mig med sådan at få erfaring. Det er faktisk nogle store krav, der stilles til vores unge mennesker i dag, selvom de kun er 15-16 år. Men det er jo nogle af de ting, som samfundet stiller af krav til os alle sammen i dag. Og det er, at når man har en aftalt mødetid, jamen, så møder man til tiden. De opgaver, som man får, dem løser man. Og i en butik som denne her, der er det jo vigtigt, at det foregår med et smil på læben. Efter jeg har været her, har jeg været mere sådan, vil gerne ud og vil gerne snakke med nogen, og måske lidt mere sådan smilende og frisk. Det er vigtigt, at vi som virksomhed i Roskilde går ind og tager det her sociale ansvar, som det er for vores allesammens skyld. De unge, der har været igennem, der har det også været rigtig, rigtig godt at opleve, at de også er vokset. De har alle sammen været rigtig, rigtig glade for at være hernede. Der kan INSP noget helt specielt. Jamen, det har gjort mig mere social. Jeg er kommet lidt mere ud og begyndt at snakke lidt mere, end jeg plejer. Men så er jeg jo også kommet efter, fordi jeg synes, det er fedt at være her. Så